For at starte aggregatet, så tager du den på on, den på grøn, choke yt. Man må kun bruge choke på første forsøg, og der slår man choke ind igen, når den er startet. Der lader man den køre i et par minutter, før man sætter noget til. Der er shuttle-ledningen koblet på aggregatet. Der tænder man nettet under. Og der er det vigtigt, at den står på lithium, den øverste. Ellers holder man knappen inden her nette, og så skifter den trinvis, indtil man når den. Der er det bare at følge med i ScanBat-appen, så kan man se, hvor mange procent man har ladet batteriet på.